det er som for lang tid siden. Vi talte fantastiske dyr, og i dag skal vi have en kejserpingvin. Jeg fik i sidste afsnit sagt, det bare blev pingvin. Men ja, jeg skifter over til kejserpingvin. Den er klart federe end andre pingviner. Og jeg kan godt lide kejserpingvinen. Og jeg synes, den er så sej. Den er endda højere end mig. Kan jeg fortælle derude. Og den største pingvin står der også i frontvækst herovre. Men jeg ser lige faktaet. Dagens fantastiske fakta. Kejserpingvin. Vægt 45 kilo. Pingvinen lever hernede ved Arktis, som I kan se her. Og så også i det her land. Kan I gætte, hvad det er? Det er Afrika faktisk. Nu skal jeg høre noget sjovt. Det har faktisk engang vundet den her bog, verdens mest berømte dyr. Og så har jeg også vundet den her bog, verdens mest troede dyr. Fordi jeg svarede rigtigt på et pingvinspørgsmål. Og det er faktisk det, der også lige er i hvor faktisk, fordi der siger Afrika, og det var faktisk også det, jeg svarede på. Og derfor vandt jeg de her 2 bøger. Nu skal jeg videre til føde. Den hedder blæksprutter og fisk. Den er i flok. Krybstørrelse 1. Dødsfald 0. Så jeg siger bare, I skal ikke være bange. Hastighed 20 km/t. Længde 130 cm. Jeg er jo kun 128 cm derude. Nå. Farve sort, gul og hvid. Levetid 20 år. Fun facts. Og nu kommer der en ret vild fun fact, kan jeg sige derovre. Den kan svømme op til 1000 km på en svømmetur. Og den er verdens største pingvin, selvfølgelig. Den er i vandet, man kan sige, den flyver igennem vandet. Så kan den overleve i 60 grader, altså minusgrader. Det er altså rigtig meget. Nå. Men hvis jeg skal sige jer noget underholdning derude, så er der MGP i morgen kl. 24. februar. Og det her det er i børneavisen. Og Jonas Madsen og Onkel Rej skal simpelthen være værter for det. Man kan se her på billedet. Men også MGP-deltagere ser sådan her ud. Det her det er de brandvarme piger, som faktisk hedder PvP, og det er Lukas med sin sang Bare Gør Det. Det er Candy Girls med mere slik, og det er Naja, som har lavet sammen Stop. Det er Vika med min taske, og det er Thomas, jeg gemmer, som jeg selvfølgelig følger med, som den jeg skal lide, og det er Mary Unik, og det er August jorden rundt. Og hvis I vil se de her sange, så kan I enten gå ind på musik og søge på de sange, eller også så kan I gå ind på DRTV. Glæd jer, det bliver mega fedt i morgen. Nu skal I se, hvordan en pingvin går. Det er måske lidt. Ja, sådan. Sådan går en pingvin. Det er jo lidt fjollet. Men jeg tænker, hvis jeg... Ja, tak. Og I kan faktisk lære pingvinklap. Min ven Maximilian er faktisk rigtig god til det. Han kan lave rigtig høje lyde med den. Prøv at gøre sådan her bare med rigtig luft og rundt mund. Jeg hører, jeg føler også lidt på derude. Sådan kan man altså lave pingvinklap. Hvorfor hedder det pingvinklap? Fordi man gør sådan her. Og det ligner meget en pingvin, når man gør sådan her. Okay? Derfor hedder det. Husk at se alle mine andre fantastiske videoer. Velheim, elefanten, Snæveparken, katten, jorden, den sorte mamba, eller hunden, eller måske den
seneste, jeg har lavet, den afrikanske bøf. Åbenbart er det sneleoparden, der har flest følgere, så I kan måske godt blive vilde med den derhjemme. Og næste gang, det er simpelthen rart for mig, for næste gang har jeg nemlig fødselsdag, den 1. marts. Vi ses, så mødes vi der. Så kan I klappe fra start af i min video. Lige til jer. Tak for i dag. Til næste gang, hvor skal jeg have et ret klamt dyr, nemlig bændenormen. Det er